Der er alle mulige grunde til at sætte Brechts Mod det Kurasse op. Brechts teater er meget råt, og har det sådan brutal romantik omkring sig, og så er det i sin spilstil meget udadvendt. Og det egner sig godt til at fortælle om, hvordan det er at være menneske i krig. Forestillingen er egentlig skrevet over 30-årskrigen, men er et billede på krig som sådan. En uendelig krig, som ingen kan huske, hvorfor startede, og som ingen aner, hvornår vi slutte. Der er mennesker, der bliver født i krigen og dør i krigen, uden der overhovedet har været fred. I vores version kommer det lige så meget til at handle om alle mulige former for krig, som vi måske også kender lidt til i vores tid. Uden at vi egentlig har aktualiseret stykket, så gør vi noget, som gør, at man bliver mindet om, at vi jo har haft nogle krige, som har været afgørende for, hvordan verden er skruet sammen nu om dagen.